Fra Trine til Tom og hjem igen. Synger du i et band? Oh, yeah, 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 oh, oh. Vi har sat os for at gøre Nordjylland til et foregangsland. Et land, hvor man kan bevæge sig hurtigt og problemfrit fra menneske til menneske. Det kræver en helt ny form for mobilitet. Se mere på dinverdenrund.dk. Kommer der nogen til jeres koncerter?